Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej, jeg hedder Marie Kam Koppel, og jeg sidder her i den røde varme stol i dag, og jeg glæder mig til at svare på alle jeres spørgsmål derude. Så øh, bare kom med dem. Anders spørger, har du altid vidst, at du skulle gå musikkens vej? Ja, Anders, det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål. Altså ja, det har jeg faktisk altid vidst, og jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg ligesom fandt på det. Men jeg kan huske, at jeg nogle gange har tænkt på, øh, hvorfor har jeg aldrig tænkt på, at jeg også måske kunne være blevet til noget helt andet. Og det viser mig på en måde, at, at jeg var meget ung da jeg fandt ud af at jeg skulle gå den vej og det var meget naturligt og det ligesom bare var sådan øh, fordi senere hen så har jeg fundet ud af hvor mange muligheder der egentlig for, er for i, i det her liv alt muligt forskelligt man kunne have lavet men altså det var ligesom så naturligt og enkelt at jeg skulle gå musikens vej på en eller anden måde jeg startede også meget tidligt med at spille øh, klassisk violin og det spillede jeg fra jeg var seks år gammel og så øh, sang jeg også samtidig med så det var sådan, jeg har nok været ganske lille, da jeg bare fandt ud af, at musik øh, gav mig en masse. Øh, det var sjovt og, og spændende og givende og, og, og naturligt at have lyst til. Så det gav mig bare en kæmpe glæde helt fra barns ben af. Så det har jeg nok altid vidst. Lidt kedeligt på en måde. Så kommer Lene her, hun skriver, du synger fantastisk, hvem inspirerer dig? Tak Lene, det var virkelig sødt sagt. Jeg bliver så glad, når der er nogen, der gider at tage sig tid til at give en en ros, fordi det er jo sådan, når man synger, så øhm, eller er udøvende i en eller anden retning med noget, det, jeg tror faktisk, det er lige meget, hvad for er erhverv man har, så øh, er ens selvtillid jo ikke sådan en... en sådan en stationær, linær line ting, der bare hele tiden er helt oppe. Uh, det bølger hele tiden. Nogle dage synes man ikke, man kan noget, andre dage, så synes man, at, uh, at det lyder godt, eller gud, nu har jeg lært det. Så jeg bliver altid sindssygt glad, når nogen gider at give mig en ros. Uh, hvem inspirerer mig? Det er der mange, der gør. Det, I mange år var det jo Whitney Houston, der var den helt store, sanglige inspirationskilde for mig, fordi jeg synes, hun er den største sangerinde, der har været inden for den genre, jeg også selv beskæftiger mig med. Soul, og i virkeligheden var hun jo også gospelsangerinde, ligesom jeg også er øh, soul- og gospelsangerinde. Så hun har været kæmpe inspiration, men, men, der er også mange andre musikere og sangere, Stevie Wonder, og faktisk da jeg var barn, der fik jeg et bånd med en ægyptisk sangerinde, der hedder Om um Kalsum, og øh, hende lyttede jeg meget til, for jeg var helt lille. Jeg synes, hun var helt fantastisk. Og hun var også en dronning af arabisk musik sammen med Fade som jeg også lyttede meget til. Så det går i alle mulige retninger, og jeg, kan jeg elsker musik fra hele verden. Og også klassisk musik. og ja. men, men det kan jo også være mennesker, der bare inspirerer en. Øh, oplevelser. Så øh, godt spørgsmål, Lene. Martin skriver, hvis du selv kunne vælge, hvem ville du så helst synge duet med? Uh, herre Martin, det er også et vildt godt spørgsmål. Der er bare så mange. Altså, øhm, jeg ville rigtig gerne synge en duet med Stevie Wonder. Altså, hvem ville ikke gerne synge en duet med Stevie Wonder? Øhm, jeg vil også rigtig gerne synge, øh, være med på øh, en sang, skrevet af min yndling, yndlings gospelkomponist, som hedder, Kirk Franklin og er amerikaner, og har skrevet alle de nye, øh, synes jeg, er største sange, og har det bedste kor. Det kunne være fantastisk. Men øh, der er også en afrikansk sanger, som hedder Salif Kata, som jeg også er helt vild med. Øh, ham kunne jeg også drømme om at synge sammen med. Så øh, der er mange herhjemme i Danmark, der har jeg jo sunget en del sammen med Bobo Moreno, og ham holder jeg meget af, både som ven og som sanger. Så øh, ja men vi Wonder nok nummer et. Heidi skriver, eller spørger, hvad er det fascinerende ved jazz? Altså jeg vil sige, jazz øh, har altid været i mit liv, og jeg har altid lyttet meget til jazz, men jeg har faktisk først sunget jazz selv, da jeg, min bror Benjamin synes i 2010, at jeg skulle lave en jazzplade. Ellers har jeg jo altid lavet soulmusik, gospelmusik, og jeg altid synes at øh, jazz det var svært og øh, at jeg ikke synes jeg var så god til det men han, han var meget påståelig, min bror Benjamin som er jazzsaxofonist og øh, han sagde nu skal du lave en jazzplade og jeg blev ved med at sige at det kan jeg ikke finde ud af det øh, det er alt for svært og så øh, sagde han det skal du og så satte han det hele op for mig og, øhm så tog vi til New York, og så indspillede jeg en jazzblad. Selvfølgelig med de bedste jazzmusikere i verden. Så jeg var mega nervøs og bange. Øh, men det var en meget stor læringsproces at stå i studiet med dem. Det, der jo også er fascinerende ved jazz, hvis jeg skal prøve at svare på det, det er meget svært. Men det er, det er meget frit. Altså, øh, det er ligesom om, at det, når man spiller med de helt store i hvert fald, så er der ligesom ingen. Øh, grænser. Der er kun øh, muligheder inden, altså i musikken. Og det, for sådan en som mig, der... Øh, jeg improviserer også rigtig meget af min musik, men det er ligesom på en anden måde. Det er, åh, det er rigtig svært at forklare. Men jeg synes selvfølgelig, at der er jo rigtig mange jazzmusikere, der er sindssygt dygtige teknisk, og det synes jeg altid er fascinerende. Men, men jazz er jo mange ting. Det er så mange genrer, øh, det er så mange genrer i én genre, ligesom gospel er mange genrer i én genre. Men øh, nu er jeg rigtig glad for jazz, og jeg har også bare fundet ud af, og det lærte jeg også af de helt store, jeg har spillet med, at det bedste, man kan gøre, det er jo bare at synge med sit eget næb, og så lade være at være så genreorienteret, og tro, at nu skal jeg synge jazzet fordi det er jazz. det fandt jeg meget hurtigt ud af, at det bedste, jeg kan gøre, det er at bare synge som mig selv, lige meget hvad jeg synger. Så det er så det, jeg har prøvet at gøre siden. Melissa spørger, hvordan har du det med nyere musik med Kristoffer, Rasmus Sebak og med videre? Jamen, altså, jeg har det faktisk rigtig godt med ny musik. Jeg har en datter på 12, og hun lytter på alt det nye musik. Hun lyttede meget til Medina på et tidspunkt. Vi hørte rigtig meget med Medina derhjemme. Og nu lytter hun mere til udenlandske artister, så der får jeg fuldt rigtig godt med der i et udenlandsk popmusik, og det synes jeg er rigtig fedt at holde mig ligesom orienteret, jeg synes, der bliver lavet rigtig meget fed musik, og jeg synes også, at Medina, hun faktisk er super fed. Altså hun har jo, og det har de måske alle de tre, der lige bliver nævnt her, en ærlighed, som jeg godt kan lide. Jeg synes, Medina er sindssygt dygtig til at være popstjernen, og hun øh, gør det der hun gør med med masser af hjerte i. Det kan godt være at jeg er lidt for gammel til det, og det kan godt være at jeg måske ikke rent musikalsk bliver taget nye steder hen eller virkelig sådan tænker øh, bliver inspireret på det der musikalske plan, men jeg synes det er sindssygt godt og dygtigt skruet sammen, og jeg synes lige præcis Medina faktisk er utrolig sympatisk. Så øh, jeg har det godt med ny musik. Piger spørger, hvilken sang betyder mest for dig? Og oh, der er mange sange, der betyder rigtig meget for mig. Altså, jeg tror, at et af sange, jeg selv synger, der øh, har jeg jo de sidste øh, i hvert fald 15 år. 15 år er sunget fast som fast del af mit eget repertoire. Øh, Simon, Simon og Garfunkels uh, Bridge over Trouble Water. Og det er en sang, som jeg nærmest føler er min. Og det er det overhovedet ikke. Men jeg føler det lidt, jeg har taget den. Um, den sang betyder rigtig meget for mig. Øhm, den, den går lige i hjertet, og jeg bliver aldrig træt af at synge den. Jeg bliver aldrig træt af at fortælle den tekst. Øhm, det, det er en stor sang. Så jeg tror, Bridge Over Trouble Water, det er måske en af mine absolute favoritter. Lad os se, Tommy, han skriver. Hvilken begivenhed har ændret dit liv? Det er også et stort spørgsmål, Tommy, lige her fra morgenstunden, skulle jeg til at sige. Det er så ikke helt morgen, men alligevel. Der har været store begivenheder i mit liv, ligesom i alle andres liv. Selvfølgelig at blive mor har været en kæmpe begivenhed i mit liv. Og den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget, det var, da jeg fik min datter Celeste, som som sagt er 12 år nu. Så, har jeg jo, så blev jeg skilt. Øh, nogle år senere, og det var også noget, der var øh, en stor ting. Det er jo en stor ting at blive skilt. Det øh, ændrer også nogle ting for en. Så har jeg været alvorligt syg øh, for fire år siden, og var tæt på at miste livet. Og det har også ændret mit liv øh, at skulle ud på den anden side af det, og finde ud af, hvem er jeg så nu, og hvordan skal jeg leve mit liv nu. Så øh, jeg vil sige, at jeg. Har Ligesom alle andre mennesker, øh, ikke gået igennem livet uden store glæder og store smerter. Øh, og det tror jeg, det er jo det er jo sådan livet er. For det, det, det er de færreste, der går igennem livet uden at øh, få nogle knups og nogle ar. Øh, så ja, det er nok de ting, jeg lige har nævnt her, som er de største ændringer for mig i mit liv. Men lige spørger, hvor føler du dig mest hjemme? Altså, jeg føler mig jo meget hjemme derhjemme. <laughs> jeg, jeg er en rigtig homie. Jeg elsker at være derhjemme. Og det er nok også fordi, at jeg er så meget ude på landvejen. At jeg er så meget ude at spille altid. Så når jeg er hjemme, så elsker jeg at være hjemme. Jeg elsker mit hjem og elsker at dele mit hjem med min datter og vores hund som i øvrigt hedder Whitney, opkaldt efter Whitney Houston. Jeg føler mig meget hjemme der. Jeg føler mig også meget hjemme på Læsø, hvor vi har et lille bitte, bitte sommerhus. Og så føler jeg mig meget hjemme på scenen. Jeg har føler et kæmpe frirum, når jeg står på scenen og synger. Jeg føler, at det der, at jeg gør det, jeg er bedst til, Og der, hvor jeg føler mig egentlig mest i balance med mig selv og med det hele, det er et frirum at stå på en scene og få lov til det. Og jeg er meget taknemmelig over det, at man kan, efter 25 år i den her branche, kan få lov til at stå på scenen stadigvæk, og at der kommer nogen, der gider at høre en. Øhm, det synes jeg er den største gave. Så det er jeg meget taknemmelig over. Lise spørger, hvordan går det med din sukkersyge? Det går fint, og jeg har fuld kontrol over øh, mit liv og min sygdom. Det er selvfølgelig et andet liv. Jeg har diabetes 1. Det fik jeg lige pludselig fra den ene dag til den anden for fire år siden. Det var det, jeg fortalte om før. Øh, og det var et... Jeg var lige ved at dø af det, så det var et kæmpe chok. Øh, det er jo en diabetes, der er medicinkrævende, og som man skal holde styr på. Og det gør jeg. Og det er selvfølgelig øh, en stor del af mit liv. Og nogle dage er det sindssygt anstrengende, og nogle dage er det nemt. Og øh, man, man kan ikke være helt så impulsiv, og man er nødt til at tænke, tænke hele tiden over tingene. Og hvor man nu skal hen og hvordan. Ja, man skal bare hele tiden være på ovenpå, ovenpå det. Og det er jo det er jeg så godt jeg overhovedet kan. Så jeg synes, det går godt. Tak fordi du spørger om det Lizzie. Melissa spørger, har du nogensinde været nervøs, når du skulle synge foran så mange mennesker? Ja, det kan du tro. Jeg har været nervøs og er nervøs altid. Øhm, øh, jeg har aldrig en koncert, hvor jeg ikke har sommerfugle i maven. Og jeg kan huske, da jeg var med som solist på Danmarks Radios store juleshow med Radio der var så nervøs jeg troede, jeg skulle dø simpelthen inden. Og jeg var bange for, at jeg kom til at falde ind på scenen og glemte teksten. Og... Men, men jeg tror, det er meget godt at have nogle sommerfugle. Altså, at man har den der. Øh... Det, jeg tror bare lige, det giver det der ekstra. Øh... Så jeg er altid nervøs, øh, selv efter alle de år. Øh... Ja. Frank skriver, du er smuk. Hvor er det sødt. Tak, Frank. Du har reddet min dag. Fik du nogensinde en uddannelse? Øh, det gjorde jeg ikke. Jeg gik på HF. Jeg tog en HF, fordi jeg var 15 år, da jeg var færdig med 10. klasse, fordi jeg havde sprunget en klasse over. Og det var ikke fordi, at jeg var for klog, at jeg sprang en klasse over. Det var simpelthen fordi, der var ikke plads på det klassetrin. Der var ikke klasse, plads i 6. klasse, så jeg sprang fra 5. til 7. Og det gjorde, at jeg på nogle måder øh, aldrig lærte matematik ordentligt. Og øh, altså, jo, jeg lærte det, men det var altid svært for mig. Men derfor var jeg 15 år, da jeg var færdig med 10. og så gik jeg på HF, og så tog jeg en HF, og øh, der skrev jeg alle blikregningerne af. Øh, det indrømmer jeg her på live-tv. Øh, men ellers så gik det ret godt, og øh, jeg, jeg er ret glad for, at jeg tog den der HF, øh, fordi det gav alligevel noget grund grundviden, der var ret god. Altså jeg, jeg synes, det var ret fedt, faktisk. Øhm, men jeg har så aldrig derefter fået en uddannelse. Så. Øhm. Maria, hvilket nummer er ikke udgivet og ligger i skuffen? Ja, Maria, der ligger rimelig mange numre, der ikke er udgivet, og øh, de ligger i skuffen. Men jeg er faktisk lige nu i gang med at færdiggøre, øh, lægge sidste hånd på et nyt album som kommer til at hedde Honestly, og det kommer til at udkomme her i marts-april næste år i forbindelse med en tur, turné rundt i Danmark. Og der kommer nogle af de numre på. Faktisk, så kan man sige, Bridge Over Trouble Water er lidt sjovt. Nu har jeg sunget det i 15 år. Jeg har aldrig nogensinde indspillet det. Hvilket faktisk vil sige, at jeg har indspillet det fire gange til fire albums, hvor jeg ikke synes, versionen var god nok. Altså, hvor jeg ikke synes, at det havde det, som det har live, når jeg synger den live. Øhm, og så har så jeg ligesom taget den af hver gang øh, denne her gang har jeg indspillet den igen prøvet igen for femte gang og nu synes jeg at versionen er god så den kommer med på næste plade så det, eller næste album så øh, det kunne være en af dem der har ligget i skuffen Hvilket råd vil du give videre til din datter Celeste spørger Karin øh, altså jeg jeg vil sige, at Celeste, hun går både til sang, og hun går også til guitar. Hun synger rigtig meget. Hun har også en YouTube-kanal. Hun har masser af talenter i alle mulige retninger. Og det bedste råd, jeg egentlig giver hende, det er, at hun skal tro på, på sig selv og sin drømme. Og, og ligesom være lidt øh, enrådig. For det kan godt være, at hun vil noget, som jeg måske ikke lige forestillede mig. Um, så, så jeg prøver egentlig bare at bakke hende op i de ting, som hun rigtig gerne vil. Det er lidt sjovt med Celeste, fordi hun, hun, er, hun er virkelig sin egen. Hun er for eksempel lige blevet døbt og, øhm, i en alder af 12. Og jeg har jo ikke døbt hende, fordi jeg på sættervis ikke tror på Gud, og det, så hun blev ikke døbt, men det ville hun altså selv. Og det synes jeg er ret sejt på en måde, og flot. Og det bakkede jeg hende så op i, og vi havde en meget smuk dåb. Og det, det er en af de ting, som jeg prøver at give hende, det er det der med at tro på sig selv og gå efter det, man, man drømmer om. Og så prøver jeg også selvfølgelig at sige til en, at man er nødt til at øve sig på de ting, man gerne vil. Og man er nød, det har jeg lært i den klassiske verden. Altså, at man er nødt til at, at dygtiggøre sig. Og jeg vil sige, den måde, hun for eksempel arbejder med sin YouTube-kanal, altså hun bruger jo timer på at se klippe film og redigere og optage, og hun... Og det er jo så fedt at se. Altså, Det er super kreativt og, øhm, og vildt spændende. Så tro på dig selv. Det er nok det, jeg siger til hende. Lars spørger. En dag uden musik er en dag uden spørgsmålstegn. Altså egentlig, Lars, så kan der faktisk godt gå nogle gange en dag, hvor jeg ikke hører musik. Og jeg tror, altså, der er også dage, hvor jeg hører musik fra morgen til aften men der er også dage, hvor mit hoved ligesom på en måde skal have lidt fred for musik. Fordi jeg tror, når man, når man spiller så mange jobs, og man skriver sange, og man hele tiden er i gang, og man, så er man i øvelokalet, og så er man i studiet. Altså, der er meget musik hele tiden i ens hoved. Så nogle gange, så, så, kan man godt få brug for ikke at høre musik, når man så har fri. Øhm, der er også dage, hvor jeg som sagt bare hører musik hele tiden. Øhm, så jeg vil sige, en dag uden musik er en dag, hvor jeg har øh, brug for total ro op i hovedet. Og lige øh, ja, samle mig lidt, eller sådan. Majbrit spørger, hvem er Peter? Og der må hun nok snakke om Peters ballade, øh, som er på det sidste album, der hedder Heal My Wounded Heart. Øh, Peter var en en skøn fyr, som jeg kendte i min ungdom, op gennem ungdommen, som var et fantastisk menneske, øh, med fuld knald på, intelligent og charmerende sød. Og som desværre døde øh, rimelig hjemløs og ret forhudlet for et par år siden. Og så besluttede jeg, det var jeg faktisk ret chokeret over, og så skrev jeg den her sang til ham. Og den blev til Peters ballade. Jeg synes, han skulle have en sang. Uh, så det fik han. Dorte spørger, hvilken type sanger inden drømte du om at blive, og er du blevet til det? Det synes jeg er et meget fedt spørgsmål, faktisk. Altså, uh, da jeg var helt lille, der drømte jeg jo om at blive sådan lidt Mahalia Jackson-agtig, have den store stemme. Altså, de, de store stemmer har altid været sådan, um, altså, det jeg gerne ville selv, uh, Senere i min ungdom, så drømte jeg jo meget om at blive fuldstændig ligesom Whitney Houston. Og det er jeg jo ikke blevet, kan man sige. Og det er jo simpelthen fordi, at der kun er én Whitney. Så, så det jeg er blevet til, det er, at jeg, jeg synes, jeg, er blevet, jeg har været meget god til at blive mig selv. Øhm, og det tror jeg er vigtigt, at så ligesom acceptere, at man er blevet sådan, og at man lyder sådan, som man lyder, og at man synger sådan, som man synger. Så altså, jeg, jeg drømte om at kunne en masse tekniske ting, og det har jeg øvet mig rigtig meget på. Og der er noget af det, jeg har lært, og så er noget af det, jeg stadig arbejder med. Jeg arbejder hele tiden med teknik. Og så, øh, ja, så er jeg nok for mange, mange, mange år siden ligesom bare øh, erkendt, når jeg, min stemme lyder sådan her. Det er den her type stemme, jeg har. Det er det her næb, jeg ligesom synger med. Øhm, og så synger jeg med det fuldstændig ærligt fra hjertet. Så man kan sige, at jeg, jeg blev ikke øh, Whitney Houston, fordi der er kun en af hende, men jeg blev til mig selv. Det ved jeg så ikke. Ja, så godt som muligt. Jeg, jeg, jeg arbejder med det hele tiden stadigvæk, at blive bedre og dygtigere. Inge spørger, er musikken en flugt eller en redning for dig? Uh, det kan faktisk godt være lidt begge ting nogle gange. Uh, musikken er også en ventil nogle gange. Uh, musikken er for mig jo det sted, når jeg står på en scene og syng, og, og, og skal synge for et publikum, der sidder og venter, der er betalt for at høre mig. Og jeg måske har en virkelig dårlig dag, hvor jeg er virkelig kider noget, så kan, har jeg oplevet, at jeg, ligesom kan, uh, jeg kan få det ud jo, jeg kan fortælle det videre. Jeg kan give de følelser videre. Det er ikke altid, jeg kan komme helt af med dem, men jeg kan godt få en, et frirum, som sagt, hvor jeg ligesom øh, får en puster, øh, og de følelser prøver jeg at, at give videre, og øh, fortælle den historie videre, som jeg selv har. Øh, ja, men øh, helt sikkert en redning også nogle gange, helt sikkert. Piger spørger, hvordan tilbringer du helst din søndag? Altså, nu er der jo meget tit, jeg er ude og spille om søndagen faktisk. Jeg er meget tit ude at spille faktisk alle de dage, hvor alle andre faktisk hygger sig med familien. Men øh, det synes jeg så er helt okay. Blandt andet her i juleperioden, hvor jeg spiller koncerter næsten hver dag, øhm, der har jeg jo slet ikke tid til at julehygge overhovedet eller være med til noget som helst socialt. Øhm, hvis jeg. Altså, jeg elsker at øh, tilbringe min søndag sammen med min datter og gå en lang tur med hunden. Og vi kan godt stå i køkkenet og øh, hakke grøntsager sammen og hygge os helt vildt med det. Så jeg tror, det er i hjemmet med Starinus, barn, hund, måske øh, familie, måske nogle veninder. Ja, sådan noget. Familie, noget. Hygge. Mark spørger, hvor ser du dig selv om 10 år? OMG, for nu at bruge et ungdomsudtryk. Uh, det ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvor jeg ser mig selv om 10 år. Altså, det, jeg synes, det er virkelig svært. Uh, jeg håber da, at uh, jeg stadigvæk uh, synger godt. Altså, jeg synger så godt, at jeg stadigvæk er ude og synge, og der er nogen, der gider at høre det. Uh, jeg håber, at jeg stadig kan leve af at synge. Og uh, det vil jeg være meget, meget taknemmelig for. Og det er jo også det, jeg hele tiden arbejder for, at det skal kunne blive ved. Øhm, fordi jeg synes ikke, jeg kan så meget andet. Øhm, jeg var meget god til at gøre rent, faktisk, hvis det er. Øh, så må jeg jo gøre det. Øhm, jeg ved det ikke. Jeg håber, jeg kan leve af at synge stadigvæk. Jeg håber, at mit helbred er med mig. Jeg håber, at mit barn har, øh, har det rigtig godt stadigvæk. Der er hun jo 22 år. Jeg håber, hun er godt på vej med de ting, hun drømmer om. Min pudel, hun, hun er så til, om 10 år, at hun er så 13 år, så hende håber jeg stadigvæk, jeg har også. Så, øhm, ja, jeg ved det ikke. Sådan noget i den stil. Seb Sebastian spørger, hvilken fan har berørt dig mest? Uff, åh, det ved jeg ikke. Altså, jeg kan huske en meget speciel oplevelse, jeg havde engang, gang, øhm, hvor jeg øh, sidder og læser avisen Politikken, Stort interview med en ung fyr, som er HIV-smittet. Han har AIDS udbrud, Og jeg sidder og læser det her interview. Han var ikke ret gammel. Par 20 måske. Øh, hvor han skriver, lige pludselig så læser jeg et citat, og så skriver han, at øh, når han skal begraves, så vil han rigtig gerne have, at jeg skulle synge til hans begravelse. Øh, og det fik jeg rimelig meget chok over. Og samtidig var jeg også meget sådan beæret over det. Altså... Og så skrev jeg til journalisten, øh, der har skrevet artiklen, sig til ham, at øh, jeg har læst artiklen og hans familie skal ringe. Hvad, hvad kunne jeg ellers sige? Og jeg endte også med at synge til hans begravelse. Og det, øh, det må jeg sige, det var det rørte mig dybt øh, og det vil jeg aldrig glemme. Øh, ja, lidt sørgelig historie også faktisk på en måde. Melissa spørger, hvordan formår du at holde fast i publikum? Altså nu ved jeg ikke helt, om Melissa mener til selve koncerten, eller sådan generelt. Øhm, altså man kan sige generelt, der prøver jeg jo hele tiden på at være, være aktiv omkring min karriere. Jeg er meget øh, aktiv omkring at være ude og spille mange koncerter. Jeg er aktiv omkring at lave albums. At der ikke går for langt imellem, jeg laver mine albums. Jeg er... Øh, aktiv omkring er at lave en masse velgørenhedsarbejde også med min, med min sang. Øhm, en koncert, der, hvis det er en koncert, hun mener, hvordan jeg holder fast i mit publikum, så vil jeg sige, at jeg prøver at være så vidt, jeg, så vidt muligt mig selv. Og det vil sige, at jeg synger nogle kæmpe store sange med nogle store, vigtige øhm, historier og budskaber, men jeg er også ret meget mig selv mellem numrene og kan godt lave altså, rigtig meget fis også. Øhm, til sådan en koncert. Så jeg håber, at publikum får altså hele mig. Ikke kun øh, inden, men også, også bare den sjove, hyggelige person, som, som jeg prøver at være. Øhm, og det tror jeg er en god måde at, at holde fast i sit publikum, at, at man også bare viser, at man er sig selv og totalt nede på jorden. For jeg er totalt nede på jorden type. Så øh, det er det, jeg prøver at give videre. Simone spørger, hvad er din mest unikke oplevelse som sangerinde? Og oh, det er svært lige nu husker jeg bare og så sindssygt dårligt. Jeg har bare haft så mange fede oplevelser, altså store koncerter, små koncerter, intime oplevelser. Altså det, oh, det må jeg lige tænke lidt over. Det kan være, det kommer til mig her, når jeg lige får tænkt lidt. Altså der er lidt det det kan jeg ikke rigtig lige komme på, hvad det mest unikke er. Og måske vil jeg sige, at at stå foran et stort øh, symfoniorkester og synge, som jeg har gjort både med Danmarks Radios radioundholdningsorkester, og men også med Odense Symfoniorkester og Aalborg Symfoniorkester. Det er så stort og så smukt at få lov til. Øhm, og, og det... Det er det, man kalder en unik oplevelse, og det håber jeg virkelig, at jeg får lov til igen. Vi lavede her i foråret et stort gospelprojekt med Odense Symfoniorkester, og, øhm, og det var bare sådan en gave at få lov til. Så måske det. Ellen spørger, hvor vil du helst være? Studiet eller på scenen? Der vil jeg helt klart helst være på scenen. Øh, nu er jeg lige i gang med at lægge sidste hånd på faktisk vokalarbejdet på min nye plade og jeg prøver faktisk at gøre det denne her gang så live liveagtigt som muligt. Altså at synge så få takes som muligt, og ligesom bare ligesom ikke klippe det ihjel, eller gøre for meget ved det. Fordi jeg synes, jeg er bedst på scenen øh, i nuet. Jeg synes, jeg, jeg synger bedre live, end jeg gør i studiet. Så derfor så har jeg prøvet gennem årene at udvikle mig i studiet, altså blive mere øh, sådan accepterende og mere sådan ja bare være lidt mere sådan som jeg er når jeg står på scenen og det synes jeg faktisk på den nye blade der kommer nu øh, er lykkes ret godt egentlig um, men men jeg elsker at stå på scenen og have, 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 være i kontakt med publikum det er også det der giver noget um, og det giver det der drive og den der energi man får fra folk um, og det synes jeg er helt vidunderligt at opleve. Så scenen helt klart. Henrik spørger, hvis du ikke var endt med at lave musik, hvad havde du så lavet i dag? Jeg altså, se, det er bare så svært et spørgsmål, fordi det jo som sagt ikke rigtig var noget valg for mig, det der med at lave musik. Jeg, jeg ved det ikke. Altså, jeg er meget god til sådan noget med at organisere og samle folk og... Øhm Ja, jeg ved det altså, Henrik, jeg ved det ikke. Det kan være, du har en idé, hvad du tror, jeg vil være god til, jeg ved det ikke. Jeg er også meget god som tak til at ordne vasketøj og gøre rent, så det kan være, det var sådan noget. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, jeg håber, jeg har fundet, no på fundet noget andet, jeg vil være god til. Klaus spørger, hvad er din største last? Øhm, åh, det ved jeg Nu har jeg jo holdt op med at ryge, det var nok min allerstørste last. Jeg har jo ikke røget i fire år nu og øhm, jeg elskede simpelthen at ryge, øh, og jeg var, har været så dum at ryge så mange år. Nu synes jeg faktisk, det er den største gave, jeg har givet mig selv, det er ikke at ryge. Øhm, også i forhold til min stemme, som, som er altså blevet rigtig stærk af, at jeg ikke ryger, det er klart. Øhm, og, men altså, det var min største last rygning, og, og altså, jeg må bare kende at nogle gange, så savner jeg simpelthen at ryge. Altså, selve det, at ryge. Men jeg kunne aldrig finde på at, at begynde igen, så det må jeg endelig ikke tro. Jeg begynder aldrig at ryge igen. Det er slut for evigt. Men, øhm, ja. Øh, Susanne spørger, hvilken koncert vil du allerhelst opleve? Mm. Åh, jeg ved jeg har oplevet så mange fede koncerter. Øh, altså, jeg vil da altså, virkelig gerne opleve øh, Steve Wonder en gang til. Det var så fedt sidste gang jeg så ham Jeg har set ham to gange Jeg har også Da jeg var syv år Der var jeg til Bob Marley koncert I forum sammen med min far Og det var så stort Hvis han levede nu Så ville, jeg, ville det være min største drøm At se Bob Marley en gang til Så jeg ved ikke rigtigt Stevie måske Hvis han kommer igen Så kunne det godt være det var ham Louise spørger, øh, skal Celeste altid være ene barn. Jeg synes, det er rigtig sødt, at du spørger om det, fordi måske tror du, jeg er lidt yngre end jeg er. Jeg er jo gammel, Louise. Jeg er 45 år. Øhm, jeg tager det lidt som et kompliment, at du tror, at jeg er så ung, at jeg stadig skal have flere børn. Men jeg synes, jeg er for gammel til at få flere børn. Og øh, faktisk så har hendes far jo øh, givet hende to søskende. Fordi han er blevet gift igen, så hun er jo ikke helt ene barn. Hun er halvt ene barn. Jeg, øhm, og det synes jeg er rigtig fedt, at hun har to søskende, to små, virkelig nuttede søskende. Øhm, jeg ville også rigtig gerne have givet hende en søskende. Og øh, jeg havde nok egnet mig rigtig godt til at være øh, øh, mor for en stor børneflok. som blev det bare ikke. Øhm, så det er jo bare lidt altså kan man sige, til gengæld er jeg rigtig taknemmelig for, at jeg fik Celeste, og øh, hun er så sød. Så ja, sådan er det. Adam spørger, hvad betyder Læsø for dig? Læsø betyder rigtig meget. Du må vide et eller andet af Adam, fordi at øh, du ved nok, at jeg har et lille sommerhus på Læsø, og øh, min farfar, Herman D. Kobbel, han havde også et sommerhus fra 1961, mener jeg. Og det vil sige, det er min fars, øh, hans liv har været deroppe i, sommerne, i om sommerne, hele min barndom, for jeg blev født, øh, og mit barns barndom, altså både min søster og jeg, og alle vores børn. Mine forældre har et sommerhus, min bror har et sommerhus deroppe, min fætter har et sommerhus deroppe, mine gode venner har et sommerhus deroppe, min kusine har også lige fået et sommerhus deroppe. Så vi, vi er rigtig mange, som i familien, der elsker den ø, og det betyder rigtig meget for mig. Det, det er meget naturskyndt. Det handler meget om naturen deroppe. Og det, vi elsker det bare. Det, det er så dejligt at være der. Der er så meget ro på, når vi kommer deroppe. Og, og, og frisk, frisk luft, smuk natur. Det er rigt på alle måder at være på Læsø. Så det betyder meget for mig. Torben spørger, hvad er det sidste job, du har sagt nej til? Jeg er jo, Torben, rigtig dårlig til at sige nej. Jeg siger meget ja. Øh, nogle gange siger jeg også ja til mange ting, som jeg egentlig ikke har tid til, eller egentlig ikke kan overskue. Og det, altså, altså, øh, det er jo meget min bror, der altid får presset mig til alt muligt, som jeg egentlig ikke har tid til. Øh, og så er der mange velgørenhedsting, ting, som jeg siger ja til som jeg nogle gange egentlig heller ikke har tid til, men som betyder meget for mig at gøre. Det betyder meget for mig at bruge øh, min stemme til også at sætte fokus på nogle ting og hjælpe nogle andre mennesker. Nu er jeg til jul, der skal jeg synge for de, hjemløse, øh, til der, de hjemløses julefest på Rådhuspladsen, øh, og det betyder meget for mig at gøre det, og gøre det for dem, øh, når de har spurgt. Men jeg har faktisk lige sagt nej til at synge i den kroghal juleaften, for alle dem, der holder jul derude. De laver en fantastisk juleaften derude for alle dem, der ikke har noget sted at være. Og der har de faktisk spurgt, om jeg vil synge. Og det synes jeg var så stor en ære, og jeg ville så gerne gøre det. Men jeg har simpelthen været nødt til at sige nej, fordi jeg blev nødt til at lige snakke med Celeste om det. Jeg er væk hele december måned fra Jeg simpelthen er simpelthen nødt til at blive hjemme juleaften og være til stede og holde jul med hende og min familie. Så det er det sidste job, jeg har sagt nej til. Og det er jeg faktisk ked af, at jeg ikke kunne, men det kunne jeg ikke. Sådan er det nogle gange. Så man kan ikke det hele, desværre. Amir spørger, hvilket budskab skal jeg helst have ud af dit sidste album? Altså mit sidste album, Heal My Wounded Heart, handler jo om at komme igennem svære tider i livet og svære ting i livet. Uh, det har jeg skrevet nogle sange om. Det handler om at ligesom, når man synes at livet uh, ikke rigtig går ens vej. Uh, jeg har jeg har stået og kaldt og råbt lidt på livet. Kom nu tilbage. Giv mig lige, giv mig lige, vis mig lige hvilken vej jeg nu skal gå eller prøv lige at hjælpe mig lidt her. Uh, så jeg tror egentlig uh, at det album har uh, rummer egentlig en vis styrke til at prøve at komme igennem det og, og øh, komme igennem alt det som livet nu byder en af op og ned tur øh, så det er måske det du skal have ud af det mere, men ellers så skal du bare have det ud af det som du føler du får ud af det jeg håber du får et eller andet ud af det og du må også godt selv sætte ord på altså jeg vil ikke diktere dig hvad du skal føle og tænke men øh, hvis du kan lide det så er jeg super glad for det Per spørger, julen står for døren. Fejrer du det, eller undgår du det? Der kan du tro, Per, at øh, vi fejrer det. Øh, det gør vi. Det er, vi har altid haft meget stor jul i vores familie. Man kan sige, at hele december jeg er jeg jo simpelthen ude og spille hele tiden, altså non-stop. Så jeg er jo ikke med til nogen former for fejring af noget former for jule kom sammen julefest eller julehygge eller juleklip overhovedet. Så når julen endelig, når jeg har fri den 23. så øh, så, så skal der jules, og øh, så juler vi igennem. Øh, for jeg elsker jul, og jeg elsker julens musik, jeg elsker julens traditioner, jeg elsker øh, julens ro, øh, julens eftertænksomhed og kærlighed. Så øh, vi fejrer jul. Absolut kæmpe Elisabeth, øh, hvad kan vi andre gøre for hjemløse? Altså, vi kan jo blandt andet købe hus forbi. Øh, det synes jeg er en god måde at hjælpe på. Vi kan også donere øh, ting ved at tro, at man kan. Øh, og ja, jeg tror, at man skal... Øh, enten så kan man øh, prøve at orientere sig på nettet, om der er nogle deciderede steder, hvor man kan donere ting eller gøre en forskel. Jeg prøver at gøre en forskel ved at synge. Jeg prøver at gøre en forskel og prøve at give, give de hjemløse en god juleaften på rødspladsen. Jeg er ret sikker på at der er åbent og man godt kan komme ind og høre det. Jeg køber hus forbi. Jeg kigger folk i øjnene. Jeg snakker med folk. Jeg spørger ind til dem der sælger, hvis jeg har mulighed for det det er også en måde at gøre en forskel på. Så det, jeg tror, vi skal blive bedre til at kigge hinanden i øjnene og snakke med hinanden, også på gaden, øhm, og se, om vi kan gøre små ting for hinanden. Lisbeth, hvilket af dine egne numre har overrasket dig mest? Øhm, jeg tror, at det er nummer, der hedder Through This, som er på mit sidste album, som er en melodi, min bror har skrevet... Øhm, det har overrasket mig på den måde, at det er et af de numre, jeg har fået mest respons på, når jeg spiller live. Øhm, det er et nummer, som, som går, går i folks hjerter, og det er jeg super glad for. Øhm, og det er et nummer, de kan huske flere måneder efter. Øhm, og det, det, det synes jeg bare er så fedt. Det, det er en melodi, som sagt min bror Benjamin så har skrevet, som jeg det, og i forbindelse med noget andet. Og så spurgte jeg, om jeg ikke måtte stjæle den, og så skrev jeg en tekst og den måde, min tekst, min historie har smeltet fuldstændig sammen med hans melodi, det er sådan en lidt sjælden ting, når det sker. Og det tror jeg også, han er enig med mig i, at den historie om at, at ligesom komme ud på den anden side af noget meget alvorligt og miste meget, øhm, det, det, kan man, det kan mange omsætte på dem selv eller mærke selv, fordi det kan være hvad som helst, den kan handle om tab, sov, øhm, men alligevel på en eller anden måde rejse sig. Så den sang Through This, jeg tror, det er den, det har overrasket mig meget, at folk, de publikum, de tager den sådan ind i hjertet, og det er jeg super glad for, fordi den betyder også meget for mig. Ebbe spørger, har du gjort en forskel med, med din musik? Det er jo rigtig svært for mig selv også at svare på, det håber jeg da virkelig. Altså, det håber jeg da virkelig. Jeg får mange søde tilkendegivelser, mails, beskeder. Beskeder på internettet, beskeder på gaden. Hvor jeg mødte en også den anden dag ude på en koncert, og hun sagde til mig... Dine sidste plader har hjulpet mig igennem en meget svær tid i mit liv. Og så blev jeg bare så glad. Fordi det er jo ligesom, det er jo ligesom derfor også, at det er jo det, man ønsker sig. Altså, man ønsker jo at gøre en forskel. Man ønsker jo at ramme folk i hjertet. Eller det, er jo, det synes jeg selv har det med musik, at musik kan godt virke he, på mig. Hvis jeg er rigtig ked af noget, så lytter jeg på noget bestemt musik. Og så kan jeg ligesom på en eller anden måde få det en lille smule bedre. Øhm, nogle gange i hvert fald. Og det er det, musik kan. Musik kan flytte en fra et sted til et andet sted. Fra en følelse til en anden følelse. Og det er jo det, er jo det der gør, at musik har så stor effekt på mennesker. Og det håber jeg, at også min har. Øhm, det er da i hvert fald det. Der, jeg, jamen det håber jeg bare virkelig meget. Dennis spørger, du er så sprudende og levende med hvordan. Hvordan gør du det? Jeg <laughs> var det så sødt, Dennis. Øh, Sprudelende og levende, hvordan gør du det? Åh, oh, jeg ved det ikke, Dennis. Det er et svært spørgsmål, du stiller mig jo. Øh, jeg tror, jeg, jeg er jo bare mig selv jo. Øh, jeg er bare sådan. Øh, det der er så, så specielt ved, at du skriver det til mig, det er jo... altså. Du ser på mig på en måde. Jeg, jeg har jo en anden et andet billede af mig selv. Altså, jeg synes bare, jeg, jeg er jo bare Marie fra Vandløse, ikke, øhm, som gør det så godt jeg kan. Og øhm, jeg, jeg tror, jeg har nogle grundværdier, som er vigtige, øhm, som, som jeg øvrigt også prøver at give videre til mine datter. Det det er noget med at være, øhm, være empatisk over for andre mennesker, sætte sig ind i andre menneskers liv og og prøve at være kærlig over for andre. Vi trænger jo alle sammen til kram, fysisk og mentalt nogle gange. Vi trænger til at grine og smile, og det prøver jeg at give noget af mig selv. Så er der andre, der giver noget tilbage måske, og så kan vi smitte hinanden med at være sprudlende og levende. Jeg tror, det er det, det, det handler om, ikke at prøve at give hinanden noget. Men jeg ved altså ikke, hvordan jeg gør det, om om jeg er sprudlende og levende. Jeg synes, det er sødt, at du har skrevet det til mig. Tak, Dennis. Malou spørger, hvilket album har udviklet dig mest? Og det er jo det sidste spørgsmål, vi er nået til nu, Malou. Øh, min sidste album, Heal Me har, Wounded Heart", det er helt klart det, der har udviklet mig mest. Det, det var et album, jeg lavede, som kom ud af og har været siddet oppe i kisen og været lige ved at dø, og så kom tilbage til livet. Og så rejste jeg mig, og så gjorde jeg det. Og jeg lavede crowdfunding, og jeg lavede det helt selv på det, på det album og det var rigtig godt for mig at øhm, tro på det og gøre det, og så se, at jeg fik et godt resultat, som folk tog godt imod. Øhm, så det er det sidste album her, der har, der har øh, udviklet mig mest. Og øh, jeg tror simpelthen, det var sidste spørgsmål, og jeg vil bare sige tusind tak for alle jeres virkelig søde spørgsmål. Og indlevet spørgsmål og det har været en fornøjelse at sidde her i en rød stol i dag og svare jer alle sammen så han en rigtig god dag derude